hvert fald, så har vi alle sammen de her forventninger til at komme afsted. Vi har lige booket ved Christoffer for eksempel, eller I har set nogle videoer online. Og kæft, det ser godt ud. Jeg skal bare afsted. Og jeg vil gerne gå hurtigt. Jeg skal ud og flyve ud over klipper, og det hele skal være fedt. Når man så kommer dernede, så kan det godt være, at man lige skal bruge nogle dage til i hvert fald lige at få styr på det hele. Og ja, husk bare for sådan at minde jer om, at når man så kommer afsted, tag den lige med ro de første par dage, til man sådan lige lander i det, og så skal det nok blive rigtig fedt. Det er sådan lidt mere på sådan en vidensdel. Det er jo det, I gør I allerede i dag, bare ved at møde op sådan et sted. I er allerede kommet et godt stykke i den retning. Snak med nogen, når I kommer ud på de her steder, eller det hotel, man bor på, og prøv at opsøge nogle af de lokale helte, som man kalder dem her. Fordi de ved bare rigtig meget om det område, I kommer ned og besøger, eller hvis man er ude i midt i ingenting i Georgien, så er det rigtig godt at vide, hvad der sker, fordi så er det måske kun lige de bjergguider, der kender det. Man vil gerne have en lokal bjergguide, og forstået på som lokal. Det kan sagtens være en, der ikke kommer fra det land, men bare har været der hele sæsonen, for eksempel. Så ligesom se, hvordan sneen falder, hvor det blæser fra, og alle de der ting. Det er i hvert fald altid at foretrække. Præcis. Det er den, der ligesom ved. Det er også fedt på de der udviklingsture, det er jo, at der er 2 guider med. Der er en forguide, og så er der en bagguide. Forguiden kører først, fortæller op til bagguiden, hvor man kører hen, og hvor skal man køre. Og så kører man ned over bjerget, og så er der en bagguide, hvis der er en eller anden, der er fuldstændig ude, ikke kan komme op, eller der er en lidt lignende, så har man sikkerhed ved bagguiden der. Ja, det synes jeg er super fedt også. Der er det der sikkerhed. Ind og finde den lokale bulletin, kalder man sådan en lavine. De kommer på daglig basis, så opdaterer de her folk, der sidder i områderne og undersøger, hvordan er sneen, hvordan har vinden været siden i går og så videre, så man kan gå ind og aflæse. Hvis man scroller længere ned i sådan nogen, så er der sådan lidt mere, så man sådan kan forstå det, altså, så det bare er penslet lidt mere ud i tekst også, men når man så vender sig til at kigge på dem, så kan man sådan lige, når der sker nogle ting, også bare når man skal køre stejle sider, eller skal køre nogle sider, man ikke har prøvet før. Så bare være gode over for hinanden, holde øje med hinanden, og nogen der kører. Hvis der går noget, så er det rigtig godt, at man ved, men nu kan vi ikke se ham mere, eller altså man ved, lad os sige, det bare er i skrevet, men hvis alle står og snakker i gruppen, og han har kørt og vi kan sgu da heller ikke se ham nu. Du aner ikke, hvor på bjergsiden personen ligesom blev, hvor han mistede fodfæstet, eller hvor han måske blev taget med hen. Det er nok både taget, eller står bare nede bag den næste knop. Præcis, det kan godt være, at han bare står og hygger og spiser en myslibar. Men det er virkelig vigtigt, når man er derude. Hold øje med hinanden. Det er alt for vigtigt. Og så er der sådan nogle ting, hvordan gør vi på forskellige ture, altså kører man enkeltkørsel, altså en af gangen, kører man alle sammen og laver high fives, men man står, eller kan man godt køre med lidt kort afstand. Og det er sådan noget, man skal lære at vurdere, og det er sådan noget, man også aftaler i den gruppe, man nu står sammen med forhånd. Typisk på vores Makedonien-tur i hvert fald, som jeg har været med på, så vil vi ligesom give nogle anvisninger til at starte med. Her er der lidt større risiko måske, så vi kører en og en. Bjergguiden kører ned først, og har måske anvist, så er der lige et lille hylde ind til venstre, hvor man sådan kan stå sikkert. Så skal man køre og kigge efter ham, når man kører nummer 2, så styr på det. Det er sådan de primære ting her. Og så var der lige den sidste, og det er mere, hvis I sådan er i Canada, eller i Japan, eller steder, hvor du kører lidt mere under trægrænsen. Så er det rigtig godt at køre 2 og 2, fordi træerne de absorberer nærmest alt, hvad der hedder lyd. Så hvis du forsøger at bruge hinanden op, du kan nærmest ikke høre hinanden. Og der er sådan, fordi der er træer har grene, så er der altså nogle typer træer, som godt kan lave sådan nogle lidt
lidt ubehagelige fælder omkring stammerne. Altså, så hvis der nu er faldet 4 meter buder, så kan der altså godt være nogle huller, som man kalder dem, sådan nogle tree holes. Inde ved Det er stammen. ikke noget med leviner at gøre det mere, bare det er rigtig meget pudder. Der kan faktisk være for meget pudder, ikke? Altså, Ja, præcis. Ja. Der er store huller under træerne. Ja, præcis, Ja. fordi sneen kan ikke falde i samme mængde dernede, så man kan godt sådan lidt falde ind til stammen. Og så er det vigtigt, at man sådan, ligesom har styr på, hvor er vi, så man kan hive hinanden op. Jeg har nu ikke prøvet at falde i sneen, så jeg har kørt rigtig meget i. Nej, der ligger ikke. Men i hvert fald, hvis man selv tager ud på de der eventyr, være lidt mere påpasselig. Safe zones. Undgå at stoppe på stejle steder. Lad os sige, der er 200 meter åben flade op over jer med 45 graders hældning, og I kommer ind fra siden af bjerget og skærer ind, så risikerer I at skære hele foden af hele den sneflade, før I ved det. Så der kan være sådan nogle ting med, at man skal lige orientere sig opad nogle gange også. Det er ikke altid bare nedad. Og det kan godt være sådan en ting, man glemmer nogle gange. Undgå at stoppe i faldlinjen, det vil sige, hvis du er den første, der kører, du skal nok ikke stoppe lige der, hvor alle andre kommer og kører lige efter, fordi hvis de sætter noget i gang, så er du den første, der er slået med. Så der er det sådan noget med at komme ud af faldlinjen, eller op og stå på en eller anden lille forhøjning, eller et eller andet. Stop sikkert før. Der er sådan lidt en modsætning til, hvis man kommer fra pisteskiløb og har noget med en skiinstruktør eller et eller andet. Han vil altid bede om stop efter ham, så I ikke klipper ham. Så de vil typisk bede om at stoppe efter, men her, der kan det være, at guiden han netop er stoppet lige præcis her. Fordi der ved han, at du skal ikke have nogen, der kommer længere ned end det, fordi der er der en afgrund. Så han stiller sig der, hvor I skal stoppe over ham, typisk. Der skal man selvfølgelig ikke klippe ham. Så man tager lidt fart af, og man laver ikke spray og sådan noget på bjergguider. Så det tager de nok lidt ilde op. Og så er der det her med at holde lidt afstand til træerne, og det er simpelthen bare fordi, der er lidt mindre sne lige omkring stammen, så de kan godt være lidt, jeg tror, at det er primært grantræer, ikke? Ja. Altså det er jo sådan nogle af de her ting, som vejr og vind, sol, sneen bliver hele tiden påvirket fra dag til dag. Det du er ude at stå den ene dag, jamen det er faktisk allerede anderledes dagen efter, eller flere timer, få timer efter. Så man skal sådan vende sig lidt til at kigge efter forskellige sådan aftegninger i sneen. Er der sådan bølger i sneen og så videre. Er der hård rim? Kan der være noget stenhård skorpe på toppen, som gør, at du måske ikke lige skal fyre den af med 100 km/t ud af starthullet, når du kommer op. Nogle gange skal man lige mærke efter, okay, hvordan er sneen, før man sådan får taget nogle gode sving. Cornices, det er sådan en sneformation, man typisk ser op på toppen af bjergene. Det har sådan en, hvad kalder man det, en ridge. Altså hvor vinden måske blæser sneen hen over toppen. Og når den så gør det i mange timer i streg, så kan der opbygge sig altså 10 meter, som faktisk ligger stabilt, men der skal ikke så meget til at gøre, at det hele lige knækker af. Og så kan det enten sætte en lavine i gang, eller det kan bare være, at du står ovenpå det, fordi du lige skal ud til kanten og kigge, og så rører du igennem sammen med det. Så det er sådan nogle ting, man skal lære at kigge efter. Konvekse flader, det er sådan noget med bjergsiden, hvis du har et kæmpe stort snedække på en stejl side, og den er konveks, så er der større risiko for, at du kan skære foden af den, eller at den ligesom energi bliver frigivet, modsat hvis den er konkav. Så ligger den mere stabilt, og der er hele tiden tryk på. Og solsider, altså det er jo sådan noget, der er altid det her med, skal vi køre nordsider, sydsider. Sydsider, ikke super godt at kigge alt for meget på dem om eftermiddagen, fordi der har de altså ligget og varmet op hele dagen. Og så kan det blive til de her tunge modsneslaviner. De kan være fine at køre om formiddagen, og nordsiden bliver typisk bare liggende, som de er hele dagen. Sydsiden til frokost, ikke? Og afterski, ikke?
Ja, det er præcis. Ja, så der er jo sådan lidt med, kører man øst, vest, nord, syd. Der er jo sådan lige orientere dig i terrænet, og hvor står solen, og der er mange ting at tænke på, men det kan være godt sådan at prøve at forberede sig lidt, og lære nogle af de her ting indenfor. Giver det mening? Vi kan bare stille spørgsmål, hvis der er noget. Samme tangent, fordi vi har forskellige typer vejr, så opstår der forskellige typer skred også. Det er sådan de officielle logoer, man ser blive brugt i lavine forecast og så videre. Og hvis vi starter heroverfra, det er selvfølgelig nysne, som altid kan være anledning til, hvis den ikke har, det er jo snefnug, så det skal skulle binde sig med hinanden, og det er ikke altid, de når at stabilisere sig, så der kan godt være nogle skred alt efter forholdene. Vind laver ligesom skorpen, som gør, at tingene kan brække af i lidt større mængder. Så er der den her, det er sådan en ting, hvor der skal du kende historikken lidt i det område, du nu er ude at stå i. Så hvis du er en lokal bjergvej, så kender du netop til, okay, tilbage i starten af januar, der var der altså lige en dag, hvor vi havde plus 25 grader, og alle var i badeshorts. Så er der kommet sådan et lag på det tidspunkt, som har smeltet hele området, kan man sige. Og så får du en masse nye snefald i månederne efter oven på det. Men har det gjort, at der er sådan et naturligt glidelag, hvor al sneen den bare kan rushe, når der kommer nok sne. Så kan det være et stort problem. Det er jo så på dagen, hvis der er høje temperaturer, så er det de her våde sneslaviner, som man er uheldig at få. Og det er typisk noget, man ser sidst på sæsonen. Når der ikke er så meget sne tilbage, og hvor siderne begynder at varme rigtig meget op med det sidste sne, så kan de faktisk gå helt ned til undergrunden, altså til den klippe, de ligger på. Det er jord, der ligesom ligger. Så det er sådan lidt ikonerne, at de bliver typisk delt ind i de her kategorier. Dry loose snow, wet loose snow. Så de to første, det er sådan løs sne. Alt efter hvilken retning man er i, så ligger den tørt, eller så ligger den vådt sne. Og der kan I se, det er sådan en typisk punktlavine, som starter et sted og bevæger sig nedover. Den våde bliver typisk større, og du vil måske se den være lidt langsommere også, fordi den så har noget mere vægt. Så er der sådan en stejl pulverlavine, de har forsøgt at tegne her. De kan blive temmelig store og virkelig hurtige. Så de er sådan, det er derfor, man godt vil have de her lavinekontrol, de er ude og springe og så videre, fordi det er ikke så sjovt, hvis de først det er heldigvis ikke noget, man, det skal være ret store sider, der går for, at det virkelig bliver voldsomt. Så er der de her slab avalanche, og det er nok dem, man ser at være sådan statistikmæssigt de farligste i forhold til den, der kommer til skade i lavinen. Og der kan man typisk se sådan en hel krone, kalder man det. Altså hvor den måske brækker af ned i, det kan være alt fra, lad os sige, den brækker ned i 40 cm. Så vil du kunne se sådan en hel bjergside, hvor der er sådan en høj kant. Og jeg har sikkert set det i skiområdet, når jeg har været afsted. Hvis der er sådan en hel side, der går i et stykke. Og problemet med dem er også, at der kan være rigtig meget sne. De er lidt tunge at blive fanget af, så det skal man helst ikke. Og det er så den sidste her, gliding avalanche, som man ikke ser så meget, at man skal ikke tænke for meget på den. Altså det er sådan sidst på sæsonen, så er sådan lidt random steder, ikke? Ja, typisk meget langsomt skrevet, og det er typisk sådan nogle naturlige laviner. Er ikke sådan, at solen typisk, der varmer klipperne op, for hvis der først kommer lidt hul i snedækket, så begynder det at varme hurtigere op, og så ser du lige så stille de forskellige sider på. Og de bliver typisk sådan lidt brune, de der skrevet der, fordi der så bliver trukket lidt jord med. Man så faktisk også, var det foråret? Ja, det er sådan lidt det er lidt svært, når man ikke kan se i der bare, ikke? Så det er derfor, det er rigtig godt at vide, at der er sådan nogle ting. Det er især, når vi kommer ud på
bjerget, så har de sådan en tavle typisk hængende. I dag er der tallet 3 på lavinefart, har de vurderet måske. Og så kan du så se, det tyder på, at det så er, fordi der er dårlig binding af sne på alle de stejle flader og så videre. Og der er typisk, hvis du har lige haft et snefald på 70 cm, og alle er heroppe, så kan du godt risikere, at du kommer ud til et skilt, der siger 4 eller 5. Så er det måske ikke der, man lige skal op og køre det stejle hang på 45 grader. Det kan være ikke så tit, synes jeg. Nej, det sker virkelig sjældent. Ja. Men selv 4 kan være. Ja, 4, ja. Så er det godt, at man kører lidt mere safe, og kører måske nogle 20-25 graders områder. Som også er mega fedt jo. Som også er mega fedt. Og typisk så kan det være, at det stadigvæk sner, så du også gerne vil have lidt sikkerhed, så kører du måske ned i skoven alligevel. Men ja, så det er meget godt sådan bare lige at sætte sig lidt ind i, hvad er det, så man ikke skal stå og bruge for meget tid på at tænke over det, når man først er ude på bjerget. Og så for at komme lidt tilbage til, hvad skal man sige, den, som jeg sagde, statistikken, den kedelige statistik, det er de her slack avalanches, som er størstedelen af de laviner, der rent faktisk har nogle konsekvenser. Jeg har typisk oplevet små sneskred og sådan noget, hvor man, altså, du kan næsten træde ud af dem, men du kan altså være uheldig, at der også sker noget, hvor man skal til at reagere. Så det er egentlig bare sådan en opfordring. Tag det seriøst, men have det sjovt med det, og bare sådan opsøge den viden, og få fat i det rigtige grej hos Alex, og booke en tur med Christoffer, så I kan komme ud og få noget erfaring. Fordi det er i hvert fald det hele værd, så man kan hurtigt sådan male det helt store skræmmebillede op med lavinesikkerhed, men det er ikke så slemt, men man skal bare lige tænke sig om og tage sådan nogle forslag. Det kommer meget langt med at tage nogle simple forslag, ikke? Altså, at tænke sig lidt op på nogle mennesker, er det rigtige basic udstyr. Ja. Så det skal sjovt. Præcis. Ja. Det er derfor, vi sidder her. Få fat i en bipper, som i hvert fald har de der 3 antenner, så den virkelig spiller. Men så også sørge for at få øvet med den. Det kan være ude på græsplænen herhjemme, eller man kan gøre det med sine venner på ski. Men i hvert fald er det vigtigt, at man sådan bliver fortrolig med, hvad det den viser, hvad betyder de pile, der er på den osv. Så man ikke står der, og man skal bruge den, og så ikke helt ved, hvad det går ud på. Så er der sådan en her, en sonde. Det er ligesom næste step, når du har rendt rundt på bjergsiden, og er kommet ind for et område, hvor du mener, okay, nu er jeg kommet tæt nok på, og man har lavet noget finsøgning helt over overfladen. Så skal man finde ud af, okay, hvor langt ligger personen under sneen. Der har du bare sådan en... De er bare lavet til, at du kan hive i dem, og du skal ikke til at låse tingene fast. Så det er først, når du skal løsne dem igen, så er der nogle knapper og så videre, som de ligner alle sammen hinanden, men har lidt forskellige systemer. Jeg vil anbefale, i hvert fald hvad jeg sådan har fået anbefalet af andre også gennem tiden, at man går minimum op på 3 meter. Fordi alt efter hvor god foran er, så kan det altså være forholdsvis langt ned, når sneen hober sig op. Man skal ikke kun tænke på, hvor meget snelag der ligger der, hvor du kører, men lige så meget, hvis sneen maser sig sammen nede i bunden, eller sådan noget, så kan den stakke sig op i nogle andre højder. Skoven, vi får rigtig mange skovle i forskellige materialer, plastik og forskellige længder, og nogle har nogle forlængere på selve skaftet, så du virkelig kan få gravet igennem. Men en god hovedregel er bare at gå efter dem med metal, som ligesom kan skære igennem, hvis sneen den bliver kompakt og nærmest som hård is. Så er det altså ikke altid, at plastik helt er så sjovt at stå med. Det skal gå hurtigt. Og det fede er, at I kan også bygge en lille kigger i overpisten, eller hvad man nu ellers har brug for. Så hvis du har en god skov, så er du altså meget godt med. Lille sidetip.
det er noget, jeg godt kan lide, fordi jeg har været ude for mange situationer, hvor udstyr går i stykker og sådan ting. Tag noget gaffatape med, bare lige rulle nogle runder på jeres skov, eller et eller andet udstyr, som jeg alligevel er sidder med. Så glemmer I at have sådan lidt ekstra. Så vil man bare have de her basics. Så selvfølgelig hjelm og sådan en lavinerygsæk, som jeg har med her. Er der også mange, der er begyndt at køre med, uanset hvor de kører. Man har lidt mere vægt end touring-rygsækken. Så der er også nogen, hvis de er ude at køre touring, altså hele dagen, så kan den godt være lidt tung, hvis man gerne vil have sin skulder intakt efter sådan en hel dag på bjerget. Undskyld, hvad er der helt specifikt ved den rygsæk? Jamen, den kan jeg lige komme tilbage til. Ja. Men det er egentlig en airbag. Så du, hvis du bliver fanget i sneen, så bliver du tynget ned, men airbagen kan sørge for, at du bliver lidt mere i overfladen. Ja. Jeg vil sige, at man skal selvfølgelig have alt det, der står i venstre kolonne. Men så skal vi jo ud og gå opad, så vi skal bruge nogle skin. Der er det, der hedder skarknive. Jeg ved ikke, om alle ved, hvad det er, men under en spænding, der kan du sætte sådan nogle knive, som bare lige klikker fast. Og når du så træder ned i sneen, lad os sige, de første 200 meter op, der er der blød sne, og det er let at gå i, men så kommer du op på siden, og der har været sol og vind og så videre. Nu kan du ikke stå fast, og der er lidt mere hældning på. Men hvis du sætter lidt knive på, så skærer de ligesom ned i overfladen. Og så kan du faktisk gå på tværs, selvom dit skin måske ikke har flade. Så det er sådan en super god ting at tage med. Og så vil den blive sådan mere frem, og så når man træder ned, så holder den fast i sådan. Det bliver lidt sådan en forlængelse af en skins, som fungerer som modhæld. Så hvis det er lidt iset, så de er ret fede at have med. Fordi lige til den her binding, der vejer de super meget. Og hvis man er glad for karabiner, så kan man bare have dem til at hænge på sin taske, når der man går. Så er det nemt at sætte på, og så selvfølgelig smide dem væk, når man skal køre noget. Så de er lige så vigtige i sådan nogle af de ting, som nogle af de andre. Skistraps, gaffatape, multitude. Det er også, som jeg ser det lidt, det er en skistrap. Det er sådan lidt alfa omega. Hvis man knækker en binding, det skete for mig i vinters, en bjergguides binding. Skruen røg bare ud af skien, og så stod vi der i en time. Så der er sådan, ja, nogle ting der, de koster ikke det store. Det er måske en 20'er, men det at du lige har en eller to i tasken, det kan gøre en forskel. Og nu lyser den grøn, så det betyder, at den er tændt, og den er aktiv. Se den sådan der. Og så er det egentlig bare... der er en lavine, mand!